Niklas, du er tilbake på treningsfeltet. Hvordan er kroppen? Den er det godt. Det har vært en lang flytur og lang dag i dag, men det er fint nok lige at komme og røre sig. Sådan noget. Det bliver forhåbentlig en god træningslejr, hvor vi skal møde lidt stærkere modstand, end hvad vi har gjort hidtil. Så det får også en god indikation omkring, hvor holdet ligger henne af. Så vi, at du var ikke med i Abrahallen i forrige uke. Du spilte ikke kampene. Du var ind, og det havde du behov for. Ja, jeg havde jo en lille overbelastning i knæet. Som gjorde, at kunststoffen ikke ligefrem forbedrede mine chancer for, at det løsnede sig. Så derfor tog vi en god beslutning ved at sige, okay, der er ikke nogen grund til overanstrengning, der gør det værre. Så vi prøvede at beherske det så godt som muligt. Så vi vil ikke sige, at du har været veldig skadet, på at sige sådan? Nej, bestemt ikke. Det har bare været lidt overbelastning i knæet, der har sat sig, som er forsvundet væk. Og nu er du tilbage på underlaget, du liker bedst. Ja, det kan man sige godt. Vi har set dig veldig mye i træningsstudio. I vinter, er du stærkere nu, end du nogen gang har været? Ja, man kan sige, nu begynder vi at spille meget og begynder at løbe mere, så falder musklerne selvfølgelig naturligvis mere og mere af, men det er noget, jeg begyndte på meget sidste år, så det var noget, jeg tænkte, at selvom vi havde ferie, så ville jeg gerne holde fast i det, sådan, så at du ikke tager for meget den form, du var i sidste år. Du bliver endda tøffere at møte duellerne i år, ja, vi skal nok se, om der er nogen, der kan tage bolden, jo. Hvis du tænker tilbage for et år siden, så kom du hit til klubben. Hvordan er formen din anderledes nu end for et år siden? I dag er den dårligere end sidste år. Sidste år, det var mit livsform. Nej, sidste år, der kom jeg ikke og trænede i mange måneder, så det kan man slet ikke sammenligne. Nu her, der er jeg på lige fod med alle andre. Vi har arbejdet rigtig hårdt i en måned, og vi skal spille nogle gode kampe, så det bliver spændende at se, hvordan det holder. Og så når vi kommer hjem herfra, så er vi jo 2-3 dage til, at vi skal møde Lillestrøm i Koppen.